Charlie. Kid Raw. Det skal de sætte dig. Kid Raw. Okay. Kid Raw skal tage et frispark på en målmand. Okay. Læg den på din position. Det er jo Bisa, der står på mål. Og jeg skal lige få et... Okay, sådan. Så vil Charlie skyde et skud. Charlie. Og Bisa, Haidari, han redder den. Som om. Og Charlie. Charlie. Ja. Og så er det Kid Raw, han skyder igen. Han scorer! Kid Raw. Han har skudt 2 skud. Mangler kun 3. Og I kan ovenikøbet gå ind på YouTube og se Charlies channel. Det hedder Sulaiman Amiri. Og så skyder han. Det var rigtig tæt på. Ja, men altså man kan heller ikke sige, at det var dårligt, fordi han skyder jo fint nok. Ja. Det er jo kun på grund af, jeg er fra Sønderborg, og det er meget. Ja, alle ved hans navn, og han kommer altid i en fart, ja. Det siger han altså. Jeg ved måske ikke, om det passer eller ej. Det er for langt ind. Det er Kid Raw, der gerne vil tage et skud igen. Skyder jeg, der rammer stolpen. Det var rigtig tæt på, Charlie. Kom igen. Sidste skud. Og han har ovenikøbet sat sin PSP, for at hvis han brænder nu, så må jeg få den. Ej, det var sjovt. Han binder lige sin sko. Og ovenikøbet optrådte han i går med sin melodi og sin nye sang. Det hedder... Hvad hedder den? Livet som rapper. Livet som rapper, ja. Dens nye sang, hvis I er interesseret, kan I også købe den på iTunes. Og han scorede. Og hvis I gerne vil støtte Charlie, kan I købe hans musik på iTunes.dk. Så sidste skud. Skud. Det var fandme tæt på. Okay. Kid Raw. Ja. Var det dit sidste skud? Ja. Så jeg tager din PSP. Okay. Men hvordan går det så? Fint. Hvad er det, så var man? Ja, fint. Sidste skud, Charlie. Kid Raw, som han nu hedder. Kid Raw. Så et skud, og det var også rigtig tæt på.